diamanter, de glitrer, de glimter, og de får en til at føle sig som prinsesse, og de er girl's best friend. Nu er der en new kid on the block, som det hedder. Det er den syntetiske diamant. Den skulle være bedre for miljøet og også billigere. So what's not to like, som de siger over there. Hej, mit navn er Karin Kastens. Jeg er guldsmed, og jeg laver håndlavede smykker i min værkstedsbutik her i København. Så hvad er en syntetisk diamant? Det er ikke en kubisk zirkon eller en morsanit eller en anden simulant. Det er faktisk en ægte diamant, kemisk og fysisk. Man kan med det blotte øje ikke se nogen forskel. Det kan man godt i laboratorier under specielt lys og sådan noget, men man kan faktisk ikke se forskel på en syntetisk og en naturlig diamant. 98% af alle syntetiske diamanter er faktisk slet ikke smykkeegnet. De har en grim farve og fyldt med inklusioner osv., og man bruger dem i stedet for i industrien. Det har man faktisk gjort i årtier, og man finder dem på bord og savklinger og sådan noget, som skal igennem noget, der er meget hårdt, såsom sten. Men for ikke så mange år siden, der blev det muligt at lave smykkekvalitets syntetiske diamanter, og så blev det jo pludselig spændende for smykkeindustrien. Nu er det her et internationalt fænomen, og derfor så findes der rigtig mange spændende navne for de her diamanter. Man kalder dem for lab-created diamonds, man-made diamonds, HTHP-diamanter, CVP-diamanter, som begge to refererer til måden, de er lavet på, cultured diamonds, grown diamonds osv. Generelt kalder vi dem bare for syntetiske diamanter, fordi så ved vi alle sammen, hvad vi snakker om. Så er syntetiske diamanter så gode for miljøet, som man siger, de er? Ja og nej. Det afhænger fuldstændig af, hvem der har lavet dem og hvordan. Sagen er nemlig den, at der også skal bruges rigtig, rigtig meget elektricitet for at skabe al den her varme og det her store pres. Og spørgsmålet er så, hvor kommer den her elektricitet fra? I Kina, som er det land, hvor der bliver lavet flest syntetiske diamanter, og hvor man i øjeblikket producerer 200.000 karat syntetiske diamanter, det er mange, der bruger man el fra elnettet. Og hvor kommer det fra? Jo, det kommer fra, at man graver et stort hul i jorden, flytter en masse jord, graver noget kul op, brænder det kul af, og så har man noget elektricitet. Og det er klart, det er ikke skide godt for miljøet. Over i USA er der enkelte fabrikker, i hvert fald en jeg kender til, som i høj grad arbejder med solceller og vindmøller og den slags, og deres carbon footprint, som det så hedder, er derfor væsentligt mindre, og derfor er diamanterne herfra faktisk absolut bedre for miljøet end de naturlige diamanter. Så hvordan kommer de naturlige diamanter op til overfladen? Ja, det gør de jo så ved, at man flytter en hel masse jord, ligesom med kullet. Og det betyder så selvfølgelig, at det har en indflydelse på det lokale dyreliv, på landbruget, og man bruger i øvrigt også en hel masse vand for at skylle det her grus fri, så man kan finde de her diamanter. Så der er helt klart en ret stor indflydelse her. Til gengæld så er der også det her med det sociale aspekt. De her store diamantminer, de skaber jo en hel masse arbejdspladser, ofte i områder med meget stor fattigdom. Ulige fabrikker, som laver diamanter, som jo har væsentligt færre ansatte, og som derfor ikke bidrager til den lokale økonomi i nær så høj grad. Og så er der jo det med bloddiamanterne, også kaldet konfliktdiamanter. Det er jo diamanter, som bliver solgt for at finansiere forskellige militære fraktioner, som bekæmper lokale, internationalt anerkendte regeringer. Du har muligvis hørt om bloddiamanter i filmen Blood Diamonds, som Leonardo DiCaprio spillede hovedrollen i. Og Leonardo DiCaprio endte faktisk med at blive investor og promoter for Diamond Foundry, som er netop denne her fabrik i USA, som har specialiseret sig i at lave syntetiske diamanter med fornybar energi. Kimberly Clark-processen skulle meget gerne have reduceret mængden af konfliktdiamanter væsentligt i handlen i al almindelighed. Faktisk mener man, at man er helt nede på, at kun 0,2% af alle de diamanter, der bliver handlet i øjeblikket, er konfliktdiamanter.
Det er lidt diskuteret, om det tal måske er helt korrekt, men selvom det måske kun er 99% af alle diamanter, der bliver handlet, som er konfliktfrie, er det stadigvæk væsentligt bedre end de 15%, som man mener var tilfældet i 90'erne. Prisen er en anden rigtig god grund til at købe en syntetisk diamant. I øjeblikket koster en syntetisk diamant et sted mellem 60-70% af en naturlig diamant, mens de kinesiske diamanter, som der jo altså bliver lavet så mange af, allerede er nede på omkring 50%. Og prisen er altså nærmest i frit fald i øjeblikket. Og ind på den her scene, der kommer så The Grand Old Man, De Beers. De Beers har indtil nu haft en ret klar holdning om, at syntetiske diamanter vil de overhovedet ikke røre ved, men de har nu skiftet mening. De har nok gået med attituden, if you can't beat them, join them, and then beat them from the inside. Fordi det, som De Beers siger, det er, at vi vil godt lige have den her hype omkring syntetiske diamanter derhen, hvor den hører til. Nemlig, at syntetiske diamanter er fine til smykker for sjov. Og derfor så sælger de gennem deres datterselskab Lightbox smykker med en 1 karats diamant for $800. $800, det er ca. 15% af, hvad en naturlig diamant skulle koste, og det er jo fuldstændig sindssygt. Til sammenligning så koster en syntetisk diamant fra Diamond Foundry omkring $3,000, som er de der 50-60% af, hvad en naturlig diamant skulle koste. Så hvordan ser fremtiden ud for syntetiske diamanter? I øjeblikket der er ca. 4% af alle diamanter på markedet syntetiske, men man regner med, at det antal det vil stige voldsomt, og på et tidspunkt vil der måske faktisk endda være flere syntetiske diamanter end naturlige diamanter. Siden naturlige diamanter jo altså er en begrænset ressource, og syntetiske diamanter er en fornybar ressource, så siger det sig selv, at de naturlige diamanter vil blive mere og mere sjældne. Og der sker jo altså ofte det, at ting, der er sjældne, de er flere penge værd. Og netop jo, når der bliver flere og flere syntetiske diamanter, så vil prisen falde voldsomt. Det har jeg lige nævnt, og det betyder jo også, at hvis man skal sælge en syntetisk diamant igen, så vil gensalgsprisen være væsentligt lavere, end hvis man køber en diamant i dag. Omvendt så vil naturlige diamanter i hvert fald holde prisen. Det kan også godt være, at de i fremtiden endda vil stige pris efterhånden, som der ikke bliver gravet lige så mange frem. Sten som moissanit vil sandsynligvis forsvinde fuldstændig. Der er ingen grund til at arbejde med de her sten, som jo også er laboratorieskabte og som skal ligne diamanter, når vi nu kan få rigtige diamanter, godt nok syntetiske, men det er jo rigtige diamanter, til den samme pris eller billigere end moissanit. Tilsvarende så regner jeg med, at kubiske zirkoner, den vil vi fortsat se i sølvsmykker, mens de billige guldsmykker, altså 8 karat smykker, der vil man i fremtiden se syntetiske diamanter. Og må ikke folk, der har råd til at købe naturlige diamanter, fortsat vil gøre det. Det tænker jeg. Så altså, om du vælger en naturlig diamant eller en syntetisk diamant, afhænger fuldstændig af, hvad det er, der er vigtigt for dig. Hvis miljøet er vigtigt for dig, så har du to valg. 1. Den syntetiske diamant. Det er et godt valg, forudsat at du altså sørger for, at den kommer fra en fabrik, som ikke har brugt kulfyret energi. Det andet alternativ er en genbrugsdiamant. Altså find en diamant, find et gammelt smykke med en diamant og genbrug den, fordi genbrug er til hver en tid bedre for miljøet end at fremskaffe noget nyt på den ene eller den anden måde. Hvis du gerne vil hjælpe tredjeverdenslandene, så skal du helt klart vælge en naturlig diamant. På den måde er du med til at skaffe arbejdspladser i områder, hvor der er rigtig stor fattigdom. Er det her med bloddiamanter vigtigt for dig, så har du to muligheder. 1. Ja, de syntetiske diamanter er en rigtig, rigtig godt alternativ. 2. Du kan også vælge australske eller kanadiske diamanter. Især de kanadiske diamanter, der har man lavet et helt system, der hedder Canada Mark, hvor man læser og indgraverer et nummer på rondisten, og man får et certifikat med og den slags. Det er de dyreste naturlige diamanter på markedet af den årsag, men så er du også sikker på, at de er konfliktfri. Hvis prisen er vigtig for dig, så har du tre muligheder. 1. Syntetiske diamanter. De er billigere end de naturlige, men som jeg lige nævnte, så er prisen raslende nedad for øjeblikket, og det vil sige, hvis du kan vente 3-5 år, til det har fundet sit sådan naturlige leje, er det nok en fordel. 2.
du kan vælge en placeholder. Det vil sige, du vil gerne have en diamant i, enten syntetisk eller naturlig, men for nu så vil du gerne have noget andet i, der ligesom kan holde pladsen. Du kan vælge en kubisk zirconia, der koster nærmest ingenting. Du kan også vælge en naturlig sten, altså en topaz måske, eller en hvid safir. Og tre, du kan vælge en naturlig diamant, som bare er lidt mindre og måske er knap så fin en kvalitet. Den vil være billigere. Så syntetiske diamanter har helt sikkert deres eksistensberettigelse. Jeg kunne for eksempel enormt godt tænke mig at lave nogle brudesmykker med syntetiske diamanter i. Det ville da være fuldstændig fantastisk. Uanset hvad, så skal jeg nok fat lige præcis den diamant, du foretrækker i dit smykke. Det er dit valg. Man kan jo sige, at smykker basalt set er fuldstændig ligegyldige ud fra et overlevelsesperspektiv. Vi kan ikke spise dem, de holder sig ikke varme om natten. Til gengæld så handler smykker om følelser og erindringer. Helt klassisk jo forlovelsesringen og vielsesringen, som jo gerne skulle få dig til at føle som noget særligt og elsket. Diamanter, som man jo fatter i de her smykker, er jo altså ekstremt holdbare. Og det betyder, at de vil blive nedarvet til de næste generationer. Og den årsag, så skal du jo overveje, hvad er det for nogle følelser og nogle holdninger, du vil videregive til de næste generationer. Det var det. Jeg håber, at den her video den har hjulpet dig til at træffe et lidt mere informeret valg, næste gang du skal købe en diamant.